Velkommen til Excels magiske verden. Vi skal i dag kigge på rækkefølger. Det er sådan, at Excel, der er der givet en hel masse på forhånd. Man skal bare lige kende lidt til det. For eksempel en rækkefølge, som jeg starter på her. Jeg skal bare tælle 1, 2, 3, 4, 5. Det kan jeg hurtigt blive træt af, så hvad med at jeg bruger Excel til at hjælpe mig med for eksempel at lave den funktion her. Den kan også finde ud af, hvis det nu for eksempel skulle være måneder, som jeg havde brug for at lave en rækkefølge i. Jeg tror, jeg prøver at lave mig et månedsskema til oversigt her. Januar og februar. Ved at markere de to celler her og hive fat i den lille firkant hernede. I kan se plusset. Det går ind og skifter fra det hvide til det lille sorte plus. Og så snart det er aktivt, så kan vi se, om Excel har et forslag til en rækkefølge, vi gerne vil fortsætte. I det her tilfælde måneder. Talrækker. Det kan være talrækker af alle mulige forskellige slags. Lad os lave 4-tabellen her for eksempel. Nu har vi lavet de første 2 informationer. Den skulle så gerne fortsætte hele vejen op til 40 har vi der. Og så videre, så videre, så videre. Det er lige før, at det er bare fantasi, der sætter grænser. Hvis man er i tvivl, så kan man jo prøve sig frem, og lykkes man med at give Excel de informationer, den skal have, jamen så er der rigtig mange rækkefølger, der er givet på forhånd. Det er bare at gå ind og prøve kræfter med den lille firkant hernede i hjørnet. Rigtig god arbejdslyst med det. Håber det lykkes for jer.